en vokal. Altså. Det er som om, du står lige... Du kan gerne score med, hvad? Nej, det er ligesom om, at lyden på vokalen, det er som om, du står lige bag højtalerne og synger. Mm. Er det så ret intimt, ikke? Ja. En time? Nej, det er for længere.